Yes, alle sammen, og velkommen til denne video. I dag, der skal vi simpelthen reparere Juventus. Det er et reparere karrieremode, som jeg har fået inspiration af fra en, der hedder Alex, og en, der hedder Mojovo. Det kommer længe i beskrivelsen. Nogle fine videoer, de laver, jeg synes egentlig, det kunne være fedt selv at prøve at lave. I dag skal vi reparere Juventus, fordi at det har været lidt en kaotisk sæson for dem. De har ikke gjort det så godt, de har mistet penge og sådan noget, og de når ikke rigtig noget europæisk, så vidt det ser ud. Så ja, men vi skal prøve at reparere dem i dag. Jeg beklager, at jeg ikke har oplevet en tid, men det har været fordi, at jeg ikke har fløst, så så har jeg, haft nogle tekniske problemer, så det er derfor, jeg beklager. Men lad os bare komme i gang her. Okay, så der er altid de her startersøgninger, så tager vi bare den med de bedste, nej, med flest penge, tror jeg, eller hvad. Jo, det gør vi. Vi tager bare den der. Okay, så vi har fået nogle baseret her til en ting med ungdomsakademi, så må vi se, hvad vi har her at gøre godt med. Okay, det var ikke noget særligt godt, tror jeg. Er det måske ham der? Interessant nok. Jeg får lige givet ham på ham, og så vender jeg tilbage. Okay, så jeg tænker, at vi laver ham her til en angriber, og så må vi se, hvordan det ender med at gå. Ham her kunne også godt være sæt nok. Jeg kigger også lige på ham, og så vender jeg tilbage. Okay, så her har vi holdet. Det er jo ikke engang et dårligt hold. De har bare ikke fået til at virke den her song, så... Ja, lad os da lige få lavet lidt om her. Vi skal ikke spille den der formation i hvert fald. Den der kunne være fin, og så skal vi have Flavovic ind selvfølgelig. De Maria en god flop lige derude lidt. Kostic, Chies og en der. Fik Juli ind med Pogba i stedet for... Quadrado, ham skal vi have væk. Bremer. Hvem er ellers dem her? Nu er Quadrado, okay, så rører han væk. Og så Bonucci ind der. Alexandro har vi herude, okay. Så det jeg tænker, vi skal have væk i den her song, det bliver Bonucci og Alexandro minimum. Og hvis vi kan få flere væk, så vil vi også gerne have Di Maria eller Rabiot væk. Og hvis det går for dårligt, fordi Maria smider vi ham herind fra ungdomsakademiet og ser, hvordan han kan klare det. Men ja. Lad os se, hvad vi skal have lavet i det her transfervindue. Okay, alle sammen, vi signer simpelthen Eder Militao for 73 millioner fra Real Madrid. Han kommer nok også til at være der i resten af tiden, indtil vi klarer det her. Jeg vil sige, det er en god pris for, hvad han kan, og hvad han er. Så ja. Ud med Bonucci, og så kører vi et brasiliansk forsvarsduo. Let's go. Allesammen, vi har simpelthen signet Theo Hernandez for 92,5 millioner fra AC Milan. Vanvittig signing. Nu har vi så også sprunget hele budgettet, så vi har næsten ingen penge tilbage, men jeg er frisk med det, jeg har fået, fordi vi fik de to væk, som vi ville have væk, så det er fantastisk. Så nu skal vi bare bygge på, og så vi sælger så med Alexandro til Brighton for 15,5 millioner. Og igen, skal ikke bruge ham, vi har til Hernandez, så let's go. Bare en masse penge, så kører det. Jamen. Vi sælger simpelthen Mattia Di Ciglio for 6,8 millioner til Wolves. Fint nok, for vi sælger Daniel Rogani til West Ham for 8,1 millioner. Igen skal ikke bruge ham til noget som helst, så det er perfekt. Vi sælger Fabio Miratti til Montpellier for 13,3 millioner. Igen skal ikke bruge ham til noget, så væk mig.
Så sommertransfervinduet, sidste transfer, der køber Reece James for Chelsea for 73 millioner. Måske lidt overpriced, men nu kommer vi af med Danilo, og nu har vi en højre bak, vi forhåbentlig har resten af tiden. Men det var nok den sidste signing i sommertransfervinduet, så vi simulerer, men der sker noget mere. Og så kører det. Afghan er lige god, men altså, ja. Men lad os se, hvordan vi har gjort det i de forskellige turneringer indtil på stedet år. Det kunne være fedt, hvis vi lige var gået videre i Champions League. Okay. I CA, der ligger vi på en 7. plads. Det er ligesom virkelig. Okay, det er ikke så godt. Lad os se ellers. Coppa Italia, der er vi ude eller ude. What? Okay, vi er ikke med endnu. Så har vi den Champions League der, og vi videre, let's go. Vi topper nummer 1 i vores gruppe med 15 point. Vi skal møde Liverpool, så ja, yeah. Let's go. Okay, så der sker ikke mere i det her vintertransfervindue, så vi ses ved den første Champions League kamp. Første Champions League kamp mod Liverpool. Skældsmiddelse er vi hurtigt simulerer og ser, hvad der sker ved. Please, kom nu Juventus. Vi vinder 3 i de første opgør, vi ses i det andet opgør. Det ser ud, som vi kommer videre. Returopgør mod Liverpool. Lad os se, om vi gør det. Kom nu Juventus. Kom nu. Det kan også selvfølgelig gøre det i første sæson. Og vi gør det 4-1 samlet. Vi ses i den næste runde. Første kvartfinale kamp her mod Sporting. Den burde jeg gerne kunne vinde, men lad os se på det. Ja, 2-1 første. Kom nu. Vi skal lige have den anden. Vi ses der. Jeg må indrømme, jeg er lidt nervøs, fordi vores spillere de er meget, meget, meget trætte op til det her opgør. Men kom nu, Juve. Vi får en 2-1. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Okay, let's go. 3 samlet. Vi er i semifinalen i Champions League. Så jeg må indrømme, jeg er lidt bange for det her. Vi skal møde Liverpool i semifinalerne. Lad os se, hvordan det går. Kom nu, Juve. Please, please, please. Vi vinder 1-0 i det første opgør. Jeg må indrømme, jeg er lidt nervøs for, at vi godt kunne ryge ud her, fordi det er altså et Liverpool-hold, som er meget stærkt sat ud til. Men vi håber. Der stod 1-0 i første opgør. Hvis vi vinder den her, så skal vi i finalen, og der skal jeg selv spille. Kom nu, Juve. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. 3-1, let's go, vi er i Champions League-finalen. Jeg skal spille den. Fuck, det er godt lov, at vi har sammensat. Vi skal vinde det her. Kom nu. Juve, første sæson. Jeg tror, det bliver mod det, så jeg er ikke sikker. Kom nu, let's go. Ses i finalen. Så vi er ved Champions League finale dag. Men nu skal vi lige se, hvordan vi har klaret os ligaen. Vi har klaret nummer 4. Så hvis vi ikke vinder den, så er vi i Champions League næste sæson. Så det er meget godt. Coppa Italia vinder vi ikke. Så vinder Milan. Så det er kun Champions League, vi har tilbage mod Atletico Madrid. Europa League, den vandt Bayern. Og Conference vandt Braga. Men okay, vi gør det. Okay, jeg har lige opdaget, verdensklassen er professionel. Jeg sætter den op på verdensklassen. I know, jeg er ikke så god, men come on. Okay, så Atletico Madrid mod Juve. Vi har altså et stærkt hold, 87 Esni, 86 James. 87 Bremer, 86 Militao, 88 Hernandez, 82 Rabiot,
86 Locatelli, 86 Pogba, Flavovic, Kulusevski og Chiesa er også gået godt op. Rabiot havde troet, vi ikke nåede at gøre det med, men det gør vi måske. Men lad os komme ind i kampen. Ja. Champions League-finalen går i gang her. Flavovic giver den op. Let's go. Men vi har stadig Locatelli her. Ser Kulusevski. Kulusevski. Smækker den over. Rabiot. En god redning fra Oblak der. Flavovic. Flavovic kommer rundt. Flavovic skyder. Og der står 1-0 efter 18 minutter. Du sagde Flavovic til 1-0. Kom nu! Allerede her ved 4-0. Jeg må indrømme, at jeg skulle lige presse på, men jeg tror godt, vi kan tage den. Let's go. De løber ud her. Okay, Korea. Smækker den anden over. Rabiot hælder væk. Ikke helt væk. Og Kondogbia. En redning af Chester. Han synes vigtig lige nu. Godt det der. Så har vi jo ikke med den. Det er godt det der. Maddie Cash. Lemar. Smækker den over. Bremer hætter væk. Flavovic mister den. Rabiot får ikke fat på den. Molina smækker den over. Bremer får ikke hætter væk. Hvor er Chesney virkelig nu. Hold kæft, han er god. De presser med dem på, eller sgu det gør de altså. Desmond med indlægget. Lige ind til Tar. Carrasco. Tar. Smækker den over. Bremer. Reece James. Tar løbet. Sender Kulusevski afsted. Kulusevski når den. Smækker den over. Chiesa når den ikke. Og Oblak har den. Okay, vi er tæt på at vinde. 4 minutter. Ej, 3 næsten. Kom nu. Taha. Dybbol. Depay. Sæt den op til Griezmann. Depay. Og der, Dybbol. Godt kommet ud af Chesney. Hjørnespark til Atletico. Det er deres sidste chance her. Oblak er med oppe. Ej, Fuck, så blå. Du kan tage lige. Væk. Jeg ser Chesney. Pogba sparker væk. Og let's go, vi har vundet 1-0. Champions League-finalen er vundet af os. Så nu vil vi lige se spillerne løfte for fedt. Fejre det selvfølgelig. Og så kommer der en afslutning. Så vil spillerne gå op mod trofæet. Rabiot skøfte simpelthen. Ja, okay. Det er ikke lige forændret. Jeg synes ikke lige over. Rabiot tager fat i den. Er du klar? Og vi løber til trofæet. Og med det så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med på denne video. Den har taget rigtig lang tid at optage. Så jeg håber, I kan lide den. Men smid en like på den, hvis du kunne lide den. Skriv i kommentaren, hvis du skal lave flere. Og så subscribe til ny. Ses vi næste gang. Hej.